så skal vi, jeg havde nær sagt, ned på jorden igen og helt ind i salen her. For det næste, vi skal høre, det skal handle om jer. Det er nemlig en gennemgang af, hvordan I eller VL-medlemsvirksomhederne helt konkret bruger kunstig intelligens og ser på kunstig intelligens netop nu. Det har PwC nemlig lavet en analyse af, og hovedkonklusionerne og resultaterne får I her fra Mads Nørgaard Madsen. Byd velkommen til ham. Tak for det. Tak skal I have. Det er en fornøjelse at være med i så stort og dejligt emne som AI. Jeg sidder som ansvarlig for PwC's rådgivningsforretning, og digitalisering og cybersikkerhed er en af mine helt store kæphæfter, og det jeg arbejder rigtig meget med, og sammen med jer selvfølgelig i det her område. Og hvis der er noget, der fylder rigtig meget der, så er det AI-området. Så jeg glæder mig til at komme igennem den her analyse, som er lavet sammen med VL, og taget jer i ed på, hvor er vi henne i dag, og det er selvfølgelig det, vi skal tale om. Men inden jeg når dertil, så ved I alle, som sidder og stiger på, hvad pokker laver han med den her sådan, så lille krykke herop. Jamen, jeg er udover at være IT-entusiast, også ski-entusiast, og jeg har desværre brækket mit lårben, så derfor står jeg her. Men man skal se på de positive elementer, der er, at jeg har kun én krykke, fordi jeg kan stadigvæk godt betjene den her krykke. Så vi skal nok finde ud af at få brugt systemet her fornuftigt. Først og fremmest, det er gået så eksplosivt hurtigt med den her AI-agenda, så hvis vi snakkede for et halvt år siden, så var folk stadig i gang med at snakke om det, eller stave til det. Så den hastighed, vi har set nu, har vi ikke set teknologier komme på lignende form ever. Og jeg har så arbejdet med IT og teknologi nu i mange, mange, mange år. Det kan man se på de grå hår. Men det her, det har taget alt. Og det betyder også, at det har taget det hurtigere end jeg selv. Det vil sige, det er faktisk jeres børn, der er endnu hurtigere frem. De var langt hurtigere til at skolen finde ud af, hvordan de kunne snyde med ChatGPT og andre smarte features. Det var det, der rykkede dem. Og den hastighed gør, at vi skal forholde os til, hvor er vi henne? Og hvordan får vi det, som vi også snakker om her? Det regulative styr på tingene og alt det, som vi går og leger med. Så lad os kigge på, hvad det er, undersøgelsen siger. Jeg snakker hurtigt, men det er, fordi jeg har fået meget kort tid, så jeg skal nå at få det hele igennem, sådan at I får det med, så I må prøve at få kapere det undervejs. Først og fremmest, den udbredelse, og nu kan vi se, at vi kan bruge krykken til 73%. Det er jer. Det er altså et stort tal. Så kan man sige, hvorfor er det ikke 100%? Fordi jeg vil næsten tro, hvis jeg spurgte jer herinde, så er I alle sammen række hånden op og siger, at I er i gang. Men 73% er i gang med at arbejde på AI i området lige nu. Jeg kommer tilbage til, hvorfor jeg ikke er lige så imponeret over det, som det kunne lyde. Og det er selvfølgelig drevet de næste to parametre. Ikke? Omkostninger. Vi skal spare penge. Det er det, vi har hørt igen og igen og igen. Nu kan vi automatisere, nu kan vi gøre ting, nu kan vi få tingene til forretningen, nu kan jeg spare en masse penge. Super fedt. Jeg kan effektivisere. Jeg kan gøre min kunderejse langt bedre. Jeg kan snakke med mine ting. Jeg kan få min ordre håndteret. Jeg kan gøre rigtig mange ting godt og stærkt. De parametre, det er visionen. Det driver, hvorfor I alle sammen kaster jer ud i AI-området med det samme. Problemet er, når folk i dag ringer og spørger og siger, jeg har lidt svært ved lige at vurdere, om jeg kan få de der omkostninger hjem igen. For det, der sker over i den første kategori herovre, det er, I har alle sammen købt licensen. Det vil sige, det, der er sket hos jer nu, det er, I har fået flere omkostninger. Så jeres prisgame er pludselig gået derop. Den er garanteret, den kommer fra dag 1 af. Det er jo smarte tech-leverandører med månedlige omkostninger per medarbejder. Det ligger bare tigger. Og I har jo lidt FOMO på det område her, så I skal jo være med. Og derfor får I ret hurtigt aktiveret den del. Og når jeg snakkede før, om jeg ville nævne malurten i det her regi, så var det lige præcis her, fordi det er dejligt at se så mange med. Problemstillingen er, at de fleste af jer er kun kommet med på den, jeg kalder den første lille hurtige bølge. Det er lige at købe licensen, og så kan vi alle sammen skrive en mail lidt hurtigere, eller vi kan lave en tale til, hvem det nu er, eller vi kan lave en PowerPoint med lidt smartere grafik. Men den flytter os ikke nok. Der, hvor det bliver rigtig spændende, og der, hvor vi begynder at høste omkostninger og effektiviseringer, det er, når vi begynder at bruge vores data internt, når vi begynder at ændre vores forretningslogik. Hvis man virkelig skulle korrigere det, når man går fra Kodak til digitalkameraer. Når vi begynder at nytænke måden, som vi gør tingene på. Den rejse, den er der ikke. Så når jeg hører, vi tidligere snakker om, at vi har 90%, der fejler, så er min bekymring ikke de 90%, der fejler. Min bekymring er lige nu, 90% af dem heroppe er slet ikke gået i gang med det, der er det avancerede. Hvordan skal vi i vores forretning bruge alle de mange spændende data, vi har? Hvordan kan jeg gøre det, så jeg opnår besparelserne og effektiviseringerne? Det er min største bekymring her. Så derfor vil jeg sige, klart hold det tryk på. Det betyder ikke, at I skulle have købt alle de der licenser, det skal I garanteret, men I skal ind og have det brugt og tænkt over, hvordan skal det her bruges? Det er det skifte, og det er det mantra, som vi står overfor. Så det gode er, I er i gang. Der kunne være, der skal overvejes på, for I har gjort det rigtige. Og det er selvfølgelig det, I skal hjem og tygge på. Så er der det her med det ansvar, og jeg synes dagen i dag også har talt om, og jeg synes faktisk, der har været talt rigtig meget om det her.
Og jeg synes faktisk, det er ekstremt positivt at se, 85% af jer mener, at topledelsen har et vigtigt etisk ansvar i det, som vi sætter gang i her. Det er faktisk ret imponerende. Og ret stærkt, så kan man sige, de har ikke sagt top-topledelsen, så der kan være nogen, der kan fri. Men topledelsen har altså det her ansvar for den her sådan, ansvarstagen og det etiske. Og det er altså et tricky punkt, som vi kommer til. 54% har lavet retningslinjer. 54%, som man skulle sige, om man synes, det er meget, eller man synes, det er lidt. Det er pænt, det er okay, det er fremgang. Retningslinjer er jo nemt. Så det er sådan lidt med, vi vil ikke kundedata, eller vi tager ikke persondata med nu, men vi må godt det her, eller vi vil ikke lade maskinen selv snakke med kunden direkte, vi skal lige tolke noget selv. Alt sammen fair. Den sidste, 24%, fortæller, at deres virksomhed har udarbejdet en politik for etisk og ansvarlig brug af AI. 24%. Jamen, der tror det taler rimelig højt i forhold til at være sådan oplever derude bredt. For det begynder at blive svært nu. Nu skal vi til at definere, hvordan håndterer vi det, hvordan styrer vi det, hvordan måler vi det. Så den etiske balance og den definition, vi skal lave, 24%, der ligger der altså en større byrde derude, som skal kigges og tænkes på. Og det er klart, kommer vi til den i den næste AI Act, og det, som vi lige blev snakket om her, det er selvfølgelig der, vi får nogle gode rammer for, hvordan gør vi alt det her, og hvordan kan vi sikre, at det fundament, som vi sætter gang i, er understøttet på den her rejse. Så, positivt ansvar, og jeg er faktisk rigtig, rigtig glad for at se det, fordi det skisme, vi hører om, også det, som vi hører i dagens program, i dag talen om, er vi blevet for restriktive, kommer vi ikke videre, versus vi skal være innovative, og vi skal bare fuldt derudad, og alle de andre lande derude, de vinder over os, fordi de har ikke alle de der krav og reguleringer, som vi sidder med. Vi ønsker faktisk at gøre det her seriøst. Det synes jeg godt, man kan være stolt af i Danmark. Den kobling til det, vi lige sagde før, at vi synes, ledelsen har et højt ansvar, den er faktisk rigtig medstøttende til det, så er det næste store positive element. Fordi når vi kommer til AI Act, 67% af jer siger, det er positivt. Jeg har godt lovet dig for, nu var jeg med i hele GDPR-bølgen også, der sad ikke mange mennesker derude og sagde, det er sgu fedt det her, nu skal vi virkelig have GDPR ind. Jeg glæder mig til at sidde og tygge det her rigtig meget igennem i alle hjørner. Det var der ikke. Jeg tror rigtig mange i dag synes, det har været godt at have sådan noget, som GDPR kom til. Man kan diskutere måden at gøre det på, og kompleksiteten og alt det her. Men vi har faktisk flyttet os i en modningsproces, som har gjort, at vi sikrer vores data langt bedre. Det er positivt op i AI-delen her. Så 67% sindssygt positivt. Så kan man så diskutere, om de 67% er linket til det næste. Fordi 59% siger de så i mindre grad ikke rigtig har overblik over, hvad det er for noget. Kunne det være argumentet for, at man synes, det er positivt, for man ved ikke helt endnu, hvad det er for en dør, man åbner i den her regulative del af spillet. Tolker det stadigvæk positivt, og tolker det stadigvæk som værende. Vi ved, vi skal derud af, og det er også nyt, skal vi huske. Så det er jo stadigvæk noget, som kører derud af i sit eget tempo. Som rådgiver kunne den sidste del være min største bekymring her. Kun 8% har foretaget en modenhedsvurdering af, hvor er jeg henne nu? Det vil sige, når man kigger på, at 73% er i fuld gang, så man skulle til at have ret i mit postulat om, hvor dybt man er gået i gang. Man er i fuld gang, men man har endnu ikke vurderet, hvordan ser hele min ramme ud på det her? Hvad er min governance? Hvad er min styring? Hvad er min arkitektur? Hvordan læser jeg og kobler jeg det, der står, som vi må og gøre, og hvor jeg vil hen af? Kun 8%. Og det er ærgerligt, fordi det, vi ser igen og igen og igen, og med alt, når vi snakker sikkerhed og arkitektur og designs, det er langt billigere at lave de ting, fra starten af. Vide, hvad det er for nogle rammer, du skal navigere i. Vide, hvad det er for en form, du skal arbejde efter. Og så lægger du retningslinjerne. Og kom tilbage, efter man har lavet alle de gode, smarte ting, og har oplevet alle de ting, der ikke er hensigtsmæssigt, og så skal til at bygge det om. Det er svært. Og det er blandt andet også noget af det, som GDPR med til at vise os. Det er lidt ærgerligt at komme til allersidst, og man ikke rigtig kan finde ud af, at gud, vi kan ingenting. Vi kan ikke ændre noget. Den firma, den er låst. Det skal vi kunne håndtere. Og derfor er det selvfølgelig en klar opfordring til modenhed og kigge på, hvor vi er henad, det er altså et vigtigt fundament for at lægge vores rejse, for at lægge vores strategi og få den eksekvering ført ud i livet. Ja, vi skal have hastighed på, men lad os gøre det med god omtanke, så vi kører på den rigtige motorvej, og vi kører vi trygt sammen derudad. Sidste. De største problemer i forhold til at give rejsen. Den ene er at finde ud af det her med at få omkostningerne, og hvordan kan jeg da måle og få mine gevinster. Men den helt store parameter, jeg synes faktisk også, den har været op i løbet af i dag, det er jo vores kompetencer. 48% vurderer, at de har alt for lav kompetence i virksomheden. Og man kan diskutere med 48%, jeg vil have typet, at det skulle have været endnu højere, fordi der er en kæmpe mangel på kompetencerne inden for området.
I har kompetencer om jeres virksomheder, og hvordan skal I drive det, men vi mangler at få den her dataagenda ind i vores DNA, og vi mangler at have masser af ressourcer, der kan det. Det bliver ikke en enkelt AI-ekspert, der kan komme og løse alting. Det bliver DNA, der kommer til at være i jeres forretning. Og derfor er det også godt at se, som hvis I kigger på de tiltag, hvor I dag får det ud i værmandsbutikkerne, alle kommer til at kunne arbejde med det i sit område. Det er der, træningen kommer til at ligge. Så ja, selvfølgelig skal I have dybe specialister siden, alt efter størrelsen i virksomheden, men vi skal have det brede DNA ud, sådan så den kommer ind, og I får innovationen skubbet til i alle jeres lag, I sidder i. For det er jer, der kender forretningen. Det er jer, der kan bruge det. Så når I begynder at få viden om AI, så kan I også skubbe til det. Og de muligheder ligger derude, så kan I skubbe til det. Det gode er så, at hvis man tager den over i slutspurten, 89% af jer siger, I er fuldstændig top 200 og trænet de næste 18 måneder frem i tiden. Så der er god optimisme om, at der vil blive investeret, fokuseret på læring og viden og træning. Og det vil sige thumbs up for det, fordi det er måden at komme videre derudad på. I skal ture og springe ud i det, men I skal også understøtte det med god læring og god kompetence til det, der kommer til herinde. Det var en ekspres gennemgang af forløbet herinde for at give jer lidt et billede af, hvad er det, I svarer på derude, hvor er det, I henne er i dag? Og jeg synes, essensen af det her er bare, det er sindssygt positivt. I er faktisk positive over for det reguleringsarbejde, der bliver lavet. Det, som en Margrethe har stået og fortalt om, det synes jeg er sindssygt stærkt. Vi er der. I ved det, og I investerer i det, og I vil få bygget træning op til det her. Så kan vi kun ændre Danmark ret hurtigt og ret stærkt. Tak. Det var ordene for det her område her. Tak. Og god bedring med benet. Sydbank, Danmarks erhvervsbank.